Hallo? Hej, det er mig. Har du husket at fodre Patrick med hans yndlingsmorgenmad? Kan du ikke lige give mig mor? Ja. Skal det virkelig fodre den fucking guldfisk? Kan du ikke lige for én gang skyld, da det bruger at have det lidt sjovt? Den er for helvede bare mekanisk. Det kan jo ikke stå, at den står på vores stue og en glasskål den hele ugen. Kan vi ikke tage den diskussion, når vi kommer hjem om en halvanden times tid? Fint. Havde du fodret ham? Ja, og jeg har da også skrevet ham ekstra, fordi han var sådan en god guldfisk. Er det rigtigt? Det er jeg meget glad for at høre. Mor sagde, at vi er hjemme om en halvanden time. Det ved jeg godt, det var mig, hun sagde det til. Så kan du have det godt, ikke? Vil så ikke også fodre Patrick, inden vi kommer hjem? Igen? Ja, han skal jo også have frokost. Jo, det skal jeg nok. Farvel, hej, ha' det. Okay, cirka en halvanden time. Portion til mig. Og en portion til den altid. Så vigtige guldfisk her, Patrick. Så hej, Patrick. Nu har vi alle fået både morgenmad, og alle er glade. Prøv at se for mig, fordi du fucking... Patrick! Fuck! Fuck er den guldfisk! Ej, hvor er du sød. Selvom du er mekanisk, så skal du da også kæles med. Kom med herovre, der er mere roligt. Elias, hvad fuck? Fuck har du lavet? Fuck er guldfisken? Hej Elias, du ved at gøre fest, de fik sig ikke været over her. Det var mekanisk. Ej, kom til Malvik, helt ærligt. Fuck, mand, Jonas bliver knust. Fuck gjorde du manden, Elias, den er her ikke. Guldfisk. Ja, fuck, jeg skal gøre. Men fuck, finder den guldfisk. Den kan vi lave dødsvand i. Patrick? Fuck, det er ligesom at finde Nemo, det her. Det er håbløst. Jonas bliver fuldstændig smadret. Fuck. Og mor slår mig ihjel.
kan vi lave dødsvand i? Men vi skal lige den der fisk op, selvom den er mekanisk. Hvad nu? Har Patrick fået sin frokost? Ja, jeg har givet ham. Er det hans yndlingsfrokost? Han savner mig jo nok, så derfor skal han have den bedste mad. Ja, hans yndlingsmad. Okay, mor siger, vi er hjemme lige om lidt. Vi er ved Nørreport. Okay, super. Så hej. Fuck, de slår mig ihjel, mand. Hvorfor skal sådan en mekanisk lort også betyde så fucking meget? Kom nu. Hej Patrick, jeg er hjemme. Fuck.